Tak skal du have. Jeg har lavet nogle slides, der håber, jeg kan få lov til at dele. Skal høre, kan I se mine slides nu? Det kan jeg godt. Og også hvis jeg skifter her? Ja. Godt. Okay, så skulle det nogenlunde virke det her. Men ja, jeg hedder John Norbo. Jeg har arbejdet med dansk og international klimapolitik de sidste omkring 25 år. De sidste 5 år i CARE, hvor jeg er klimapolitisk rådgiver, og før den tid i andre danske NGO'er. Og jeg kommer til at sige noget om de kapitler af Greta Thunbergs bog, som handler om klimaretfærdighed og internationale klimaforhandlinger. Og det gør jeg ved at fortælle lidt om, hvordan vi i CARE arbejder med klima. Og CARE er på mange måder en rigtig global organisation. Så jeg starter lige med at sige lidt om CARE som organisation, og så går vi ned i lidt mere i substansen i forhold til de forskellige sager, som vi arbejder med. Og jeg tænker, at den her form nok ikke gør, at man sådan kan stille særlig mange spørgsmål undervejs, men du må endelig afbryde mig, hvis du ser noget i chatten, eller der er et eller andet, hvor jeg ligesom ikke får forklaret tingene sådan godt nok her i første runde, kan man sige. Men CARE er ikke skabt til at arbejde med klima. CARE er en global organisation, som startede som et græsrodsinitiativ i USA efter 2. verdenskrig. Der var simpelthen rigtig mange borgere i USA, som havde fået øje på, at i Europa, der sultede befolkningen, og de havde stor trang til at hjælpe. Og man samlede fødevarehjælp ind, konservesdåser og alt muligt andet, som man sendte over Atlanten i nogle store kasser og fordelte til borgerne i Vesteuropa. Og da krigen så ligesom var slut, og de første år af genopbygningen havde også fået landbruget på fod i Europa, jamen så fandt man jo så ud af i USA, at det her med at hjælpe i forhold til nødsituationer, jamen det forekom andre steder i verden, og nu havde man skabt et system, hvor man samarbejder om at gøre den slags, så kunne man lige så godt fortsætte det. Og senere i 60'erne, så fandt man ud af, at det måske var meget godt at prøve at forebygge nødsituationer. Så man begyndte også at arbejde med langsigtet udviklingsarbejde. Og det var også cirka på det tidspunkt, man begyndte at ekspandere organisationen i Nord, sådan så at det ikke kun var USA, der hjalp, men også en række andre vestlige lande, og Canada, Japan og den slags ting der. Så i dag har vi en organisation, som er skabt til at lave nødhjælp i sin tid, men som også begyndte at lave international bistand eller udviklingsarbejde, og som i dag opererer i over 100 lande verden over. Og man kan altså groft sagt ikke finde nogen krise i verden, som CARE ikke på en eller anden måde er involveret i og forsøger at hjælpe i forhold til. Men som sagt, det er ikke kun nødhjælp, det er også nogle af de andre temaer, som betyder meget for CARE, det er kvinders rettigheder, som er en topprioritet for organisationen i mange af de lande, den arbejder med, eller arbejder i, og så er det så klima og landbrugsudvikling, ikke mindst. Og hvis vi lige tager det med klima og landbrugsudvikling, så er der mange helt konkrete praktiske projekter og forsøg på at hjælpe folk i fattige lande til at tilpasse sig klimaforandringen.
her nogle billeder fra et par af projekterne, ikke? Men damen i rød, hun er ved at plante træer, fordi at man etablerer agroforestry, altså kombinerer landbrug og skovbrug. Og det gør man gerne også, fordi at når man har træerne, så kan de tage noget af kraften i solens stråler og gøre, at man kan dyrke nogle områder, som ellers ville tørre ud. Så er der andre projekter. Der er nogle, hvor man arbejder med at udbrede tørkeresistente frøsorter eller biologisk skadedyrsbekæmpelse og andre ting, som ligesom øger udbytte i udsatte egne. Vi har også projekter, som simpelthen handler om at bruge moderne teknologi til at få informationer og værdata ud til bønderne langt ud på landet, sådan så de er bedre informeret om, når det giver god mening for dem at så og høste og den slags ting. Og så har vi billedet fra neden, er fra nogle af de lidt mere, hvad skal man sige, komplicerede indsatser, hvor der sker det i en række lande i Afrika, at fastboende landbrugere og nomader, de kommer i konflikt, og det gør de ikke mindst, fordi at der er pres på naturressourcerne, pres på vandet, og så må man prøve at male og prøve at skabe systemer, som gør, at man kan finde ud af, hvornår har den ene gruppe adgang til ressourcen, og hvornår har den anden gruppe adgang til ressourcen, så man netop ikke kommer op og slås om ressourcen. Så det er så nogle eksempler på nogle helt konkrete indsatser, som CARE laver i mange lande i syd. Men det er ikke det, som jeg sådan set arbejder så meget med. Jeg arbejder mere med den politiske side af sagen. Og man kan sige, at den indsats har tre hovedoverskrifter. For det første, at vi arbejder på at begrænse klimaforandringen mest muligt, holde temperaturstigningen så langt ned som muligt. Så arbejder vi med at hjælpe fattige med at tilpasse klimaforandringerne, nogle af de projekter, I så der, men også at skaffe penge til, at de kan gøre det. Og så arbejder vi også på at skabe international opmærksomhed om behov for at hjælpe de fattige, som rent faktisk rammes af klimakatastrofen. Jeg kommer lige kort ind på alle de her tre ting her i resten af oplægget. Hvis vi tager det første med at begrænse klimaforandringerne mest muligt, så kan man sige, at vi har jo lidt en udfordring. Hvis vi skal holde den globale temperaturstigning nede på 1,5 grad, så skal vi cirka halvere det globale udslip af drivhusgasser inden for de næste 10 år. Så der er i den grad behov for en stærk klimapolitisk indsats. Hvis man skal sige en lille smule positivt om situationen på det her område, så er det, at hvis man ser lidt tilbage, ser over de sidste 10 år, så er det næsten lykkedes at stabilisere kurven over det globale udslip af drivhusgasser. Men det er ikke for alvor lykkedes at få kurven til at gå den rigtige vej, at vi får reduceret udslippet. Herhjemme har vi jo, og det er også en af de ting, som CARE har arbejdet med, fået klimaloven, og den skaber et vist pres på politikerne og et grundlag for, at vi i Danmark kan gøre en del af den indsats, som vi burde gøre. Men det her, det er så noget, vi arbejder sammen med klimaorganisationer i alle andre lande om at få knækket kurven for alvor og få det globale udslip reduceret mest muligt, så vi kan komme så tæt som muligt på en global temperaturstigning på omkring 1,5 grader. Så nævnte jeg det her med, at vi arbejder for at skaffe penge til, at udviklingslandene de kan tilpasse klimaforandringerne.
Og der eksisterer sådan et mål, som blev fastsat på COP15 i København, hvor de rige lande forpligtede sig til at hjælpe fattige lande med klimabistand for 100 milliarder dollars om året. Og det skulle de gøre fra 2020. Og så skulle man ligesom trappe op til det. Og hvis man ser på kurven her, så kan man se, at der er sket en vis optrapning, men at de rige lande ikke har formået at levere de 100 milliarder dollars, som de havde lovet. Altså de 100 milliarder dollars, der skal bruges i udviklingslandet, enten til at skabe grøn omstilling, altså reduktion af udslip, eller de skal bruges til at hjælpe udviklingslandene til at tilpasse sig klimaforandringerne. Og aftalen var oprindeligt, at man skulle fordele beløbet nogenlunde lige mellem de to hensyn, men de rige lande har brugt langt mest af den klimabistand, vi har givet, har de brugt på at reducere udslip, og altså i meget lille omfang på at hjælpe verdens fattige med at tilpasse sig klimaforandringen. Så er det også sådan, at det er, altså de rige lande, de har det ellers sådan i internationale klimaforandringer, at det er vigtigt, at man rapporterer på sin indsats, og at landene kan kigge hinanden i kortene, og sådan, men det gælder så bare ikke lige helt, når det gælder de rige landes klimabistand. Så er man ikke helt så villig til at lave grundige rapporter, og heller ikke at blive kigget efter i sømmene. Men det gør vi alligevel. Vi prøver en gang imellem, eller vi gør som en god, og det er sådan en del det, som jeg arbejder med. Og kigge meget kritisk på de rige landes klimabistand. Og som sagt, så lever vi ikke op til målet med de 100 milliarder. En anden del af problematikken, det er så også, at når man lover, at man giver klimabistand, så er det faktisk langt hen ad vejen ikke rigtig klimabistand, man giver. Det kan være alle mulige projekter, som man betegner som værende en klimaindsats, men som man ikke er det. Vi lavede en rapport her for et par år siden, hvor vi sammen med partnere i 6 lande i Afrika og Asien kiggede på over 100 projekter, som tilsammen løb op i 6,1 milliarder dollars. Og når vi så gik ind og kiggede på, jamen de her projekter, de er rapporteret som klimatilpasning, men var der egentlig brugt penge på klimatilpasning, eller var det alt muligt andet? Så fandt vi ud af, at omkring 40% af det, som man rapporterer som klimatilpasning, faktisk ikke var det. Så det er ikke engang nok med, at man ikke har nået målet, men det er, at de tal og beløb, som man kan høre i debatten, at de rige lande siger det her, det kan man heller ikke stå. Så har vi en dansk problemstilling omkring klimabistand, som vi også arbejder meget med fra KAREs side, men også altså sammen med Mellemfolk i Samvirke og de andre udviklingsorganisationer. Og det er, at vi lovede i sin tid, at den klimabistand, der skulle gives, den skulle være såkaldt ny og additionel. Og altså, at det var en ekstra hjælp til at løse et ekstra problem. Og det gjorde vi så også i de første år efter COP15 i København, og man givet løfte, der gav Danmark faktisk klimabistand oven i ulandsbistanden. Men efter 2015, så skiftede Danmark kurs og fandt ud af, at så meget havde vi altså heller ikke lyst til at give, så vi tager faktisk stort set alt den klimabistand, vi giver i dag fra udviklingsbistanden. Så der bliver færre penge til at lave projekter, der handler om uddannelse eller sundhed eller kvinders rettigheder, selvom vi egentlig havde lovet det modsatte. Det er noget, vi har stadig kamp med regeringen og de partier, der ligesom udgør flertallet om at prøve at, eller hvor vi arbejder for, at den her kurs bliver ændret. Men vi har en flertalsregering, der holder fast i det her på nuværende tidspunkt. Der er intet ekstra i på finansloven i forhold til klimabistand i år.
Nå, men så det sidste emne, jeg lige vil vende her i det indledende oplæg, det er det, der bliver kaldt tab og skader, eller loss and damage. Og det er en for de rige lande lidt ny problemstilling, forstået på den måde, at da vi afgav løfte om at hjælpe ulandene med de her 100 milliarder dollars, jamen der skulle det gå til enten grøn omstilling, eller det skulle gå til klimatilpasning. Men i det sidste årti er det jo ligesom gået op for os, at klimaforandringerne, de er her, her og nu. De påvirker os. Vi kan se det i naturen og i vejrsystemerne og mange forskellige former for ekstremt vejr. Og det betyder jo så også, at der er nogle mennesker, som bliver ramt af klimakatastrofer, og ofte mennesker, som absolut ingen andel har haft i at skabe klimaproblemer. Og det er sådan noget, som udviklingslandene over de seneste 10 år har gjort rigtig meget opmærksom på, eller forsøgt at råbe de rige lande op omkring, at der er en ufattelig hvad skal man sige, klimauretfærdighed til stede her. At de mennesker, som intet har gjort for at skabe klimaproblemer, de bliver ramt hårdest af klimaforandringerne og har mindst at stå imod med. Og det har vi så også sammen med andre organisationer været med til at sætte på dagsordenen og komme et stykke vej, må man sige. Men nu lige skal sige et par andre faktorer omkring det her, ikke, så er det, at altså foruden at mange mennesker i syd de bliver ramt af klimakatastroferne allerede i dag, så er det, at heldigvis så dør der ikke så mange mennesker i dag, som der gjorde bare for en 10-12 år siden, af ekstremt vejr. Man har simpelthen fået i nogle af de mest udsatte lande fået opbygget nogle advarselssystemer, som virker, og som er med til at sørge for, at folk bliver evakueret. Men det, der så også er karakteristisk, det er, at den humanitære indsats er ikke tilstrækkelig. Det er simpelthen ikke brugt midler nok på at hjælpe alle dem, der er i nød. Og at Nord, altså vores del af verden, hjælper stort set ikke med den genopbygning, som der er nødvendig, når et land, som hvis man ser billedet til nederst til venstre, det er fra Pakistan oversvømmelserne, der var i august og september sidste år. Når et land bliver ramt, jamen så hjælper vi ikke med at genopbygge i løbet af, så må sige, for regningen. Og her er der så en grafik fra Oxfam, som siger lidt om, hvad det er, vi har i vente. Fordi hvis man kigger lidt tilbage i de nødhjælpsappeller, der har været fra verdens lande gennem de sidste 20 år, og ser på, hvor mange af dem, der har relation til ekstrem vejr, så kan man se, at der var ikke så mange for 20 år siden, og beløbene var ikke så store, og i dag der er rigtig, rigtig mange af dem. Og når vi ved, at klimaforandringerne de fører til mere ekstrem vejr, så vil vi også kunne se, at den form, som kurven har her, den vil jo formentlig fortsætte i de kommende år. Så der er i den grad brug for en større indsats og opmærksomhed omkring de her ting. Det lykkedes så faktisk på den COP-møde, der var i sidste år i Egypten, at få en beslutning om, at der skal laves en global fond, som tager sig af tab og skader. Men det er bestemt ikke lykkedes endnu at finde ud af, hvordan den skal finansieres og hvordan den skal fungere. Så det bliver en del af den internationale klimaforhandling de kommende år. Og så bare lige for at slutte af her indledningen, så vil jeg sige, at det ikke er første gang, at verden har stået over for et stort globalt klimaproblem. Det gjorde vi faktisk også for en 30 år siden, dengang jeg blev engageret i klimapolitik, hvor vi havde det problem, der hedder ozonlagsnedbrydningen. Vi sendte stoffer op i atmosfæren, som
Efter et stykke tid nåede de op i atmosfæren, og så begyndte de at bide hul på det lag af ozon, som beskytter os mod solens ultraviolette stråler, og som rent faktisk gør, at liv overhovedet er muligt her på kloden. Og der kom så faktisk en international aftale i 1987, som skulle sætte ind mod de her ozonlagsnedbrydende stoffer. Den aftale var ikke super ambitiøs fra starten af, men efterhånden, så man ligesom fik skabt et positivt samarbejde mellem regulering, mellem virksomheder, forskere og også borgere, jamen, så fik man faktisk reduceret i løbet af en ganske kort overrække udslip af de her ozonlagsnedbrydende stoffer. Og jeg tager det med for ligesom at sige, jamen, at det der med at løse store globale problemer, det kan godt virke rigtig, rigtig svært. Og det er ikke for at sige, at problemer om ozonlagsnedbrydningen er helt det samme som klimaforandringerne. Men det er også for at sige, at det kan faktisk godt lade sig gøre at gøre en indsats her og få vendt skuden, når det gælder globale udfordringer. Så det er i hvert fald som tese og oplæg til videre snak, det som jeg lige vil sige her. Hallo, det er dig, Lone.